jeg står med her, er Nakiri, den japansk inspirerede grøntsagskniv fra Gerstner Tools. Skæftet er bredt, men der er en lille vuggeskær i spidsen her, som man kan bruge, hvis man skal skære noget. Men ellers er den mest lavet til at skære ting, hvor man skal være helt sikker på, at det er helt fint. Så for eksempel en gulerod her, som man skulle skære i tynde strimler, der er den super fin. Så man bruger ikke rigtig vuggeskær så meget, men mere den store brede klinge, der gør, at den nemt hviler af mod knoglerne. Og som sagt, så kan man også godt skære på den her måde. Men den er mestendels lavet til, husk lige altid at skrabe med bagsiden af den skarpe kniv. Til at arbejde sådan der. Nakiri, den japansk inspirerede grøntsagskniv fra Gerstner Tools.